Djokovic med bolden. Den ligger godt. Se nu svifter. Åh, oh, lægger han tager fra. Hedder ikke efter. Pavlovic, der hætter ellers. Amini rydder op. Der er dømt straffespark til FC København. Og hop på bolden. Peter Michael Johansen hos Mustafa Amini. Pavlovic med den lange tog. Op på overlæggeren. Amini. Og der bliver dømt straffespark i den her situation. Krop. Øj, det ser ikke ud som, den rammer armen på Mustafa Amini. Det er Verbic, langt over. Kæmpe chance nummer 3 til FC København. Selvfølgelig den største af dem alle. Kastrup får lige noget af frisyr på. Det er umuligt. Indskiftet Uros Matic til 1-0 for FC København. Det var begivenheds 3 minutter. Ender altså med en scoring trods et brændt straffespark. Det er ikke læst til FCK. Igen Pavlovic involveret. Det er i hvert fald ham, der rører den her. Og er med til at forsøge at rive den til sig. Og dejlig resolut. Matic, han ved, hvad han laver. Med en og sidder over det lange hjørne. Ja, det er faktisk en fremragende afslutning af Matic. Det her ikke bare at lukke øjnene og hamre blind på med en stram rest, men fuldstændig behersket og kontrolleret med den inderside over det lange hjørne. Det er en super, super flot afslutning. Peter Ankersen op mod Pavlovic. Kastrup glider. Pavlovic kan få den til venstre ben. Verbic kommer også. Pavlovic nedfald her til Matic. Skal han blive dobbelt målskytte? Offside. Det skal han ikke, men det bliver 2-0 til FC København. Det er Benjamin Verbic, der skubber den det sidste stykke ind over stregen. Men om der er offside her, det er jeg spændt på at se. Lars og Gengivus ind på den her situation. Det er godt lavet af Pavlovic og lægger den skot bagud der. Matic der kommer med, men nu. Det er ikke offside. Kastrup ophæver den. Ja, det gør jeg. Og Pavlovic er selvfølgelig ud for spillets indflydelse. Der falder AGF-forsvaren. Så er man ikke sigter efter Verbic i første omgang, men det gør ingenting, fordi Matic kommer til. Efter den har ramt både Stage og Kastrup. Der på benene Matic, målscoren til 1-0, indskifteren. Det vil være Bøjlesen, kommer mod Pavlovic. Der, 3-0 til FC København. Benjamin Verbic gør skaden god omkring straffesparket, og man slimmer det svævende ind i det forreste område her, og dirigerer bolden forbi Jovanovic over mod bagerste stolpe. Og det er vel, som vi kender ved, et klassisk FCK-mål det her. Prøv at se, hvor god tid han har, Bøjlesen, til at slå det her indlæg. Præcis, og en rigtig føl og fin aflevering ind på det første område, hvor han timer det utroligt flot ved Verbic her. Og det kan godt være, det er noget som Åke Harvejde, som jo altså er til stede i parken her, for netop at besigtige blandt andre Bøjles, godt kan lide sådan et indlæg her. Ja, det er et fremragende indlæg, men også super timing for Verbic. Og han ligger faktisk lidt sådan foran forreste stolpe. En svær situation, hvor man skal dreje hovedet i sådan for at få dirigeret bolden ind mod kassen, og her i det her tilfælde også over det lange hjørne. Kropsfinde nummer 200 i kampen. Nej, han lægger den på tværs til kypriotiske Pieros Sotirio. En fald, der hele tiden prøver at skabe og finde rummet og være i position. Først i modbund, så dybt. Holder det her, tager det her træk, bevarer overblikket og spiller det så totalt uselvisk. Det er Sotirio, der kan sætte ind og sidde på her, men fald, altså. Fremragende i kampen i dag. Og dejlig aflevering med hælden også af Pavlovic. Godt blik for, at han ser Falk og ved, Falk er bag sig. Fuldstændig korrekt. Det er topklasse mål, det der.